Velkommen til en ny video på Gysergutterne. Så i dag skal vi lave et eller andet, vil du forklare det? Pizza sådan, hvor vi sådan knud. Jeg stiller Storm nogle spørgsmål, ikke? Ja. Og så hvis han svarer forkert, så skal han putte noget klam på pizzaen. Og hvis han svarer rigtigt, så skal han... Det kommer ikke til at ende godt, det her. Nej, og så det er rigtig svært spørgsmål. Og så skal vi bare taste-teste den senere i videoen. Så vi ses. Ja. Okay, første spørgsmål. Hvad hedder morderen i Hellraiser? Pinhead. Det Storm så. Jeg vælger ost. Vælger du ost? Okay. Så mens han er i gang med at åbne, kan vi lige se. Vi har leverpostej. Vi har et andet hvidløg. Så har vi finstinger. Og vi har makrel. Og så sådan det gode har vi skinke, pepperoni, ost. Og så har vi også nogle pølser. Fordi hvem kan ikke lide pølser på? Du skærer. Jeg er ikke venstre. Jeg har ikke højre hånd nogen til. For satan. Bare rive den op. Ikke så slet. Bare godt med ost over. Satan. Masser af ost. Det er jo ikke sådan hele posen, vel? Så, sådan der. Næste spørgsmål. Nummer 2. Hvem er den onde i Scanners? Jeg har da ikke set den. Ved du? Så ved jeg det ikke. Okay, det var forkert. Storm vælge noget af det klamme herovre. Vi tager Finstænger. Hvor mange skal der på? Ej, bare sådan 3. 3. Sådan det lige kan være. Sådan sikkert også helt grøn. Ja. Kan du åbne den her gang? Eller skal jeg hjælpe igen? Hold op. Jeg tror, du skal hjælpe. Nej, jeg lukker bare. Den ser normalt ud indtil videre. Bare lige sådan at rive den op, sådan den vi lige kan. Sådan der. Den ser lækker ud. Rigtig lækker. Jeg er sikker på, at ovnen sådan kan holde til det her. Nej. Godt. Det er sjovt. Ja, sådan der. Ej, okay, lige herop, og så har det den sidste. Det er trist vejr. Den kan du åbne. Så åbner man den. Ja. Videre til spørgsmål 3. Spørgsmål 3. Hvem er forfatteren for et Pet Sematary og flere? Stephen King. Okay, det var rigtigt. Du må vælge noget godt. Pepperoni. Hvor jeg gættede det faktisk. Ja. Lige op på. Ikke op på den der. Det er bare lidt irriterende. Det er bare ulækkert. Hvad? Det er bare ulækkert sådan noget til andre ord. Det bliver Ja, rigtig sådan der. Okay. Videre til spørgsmål 4. Spørgsmål 4. Hvad hedder pigen, som der bliver possessed af en dæmon i Exorcisten? Jeg har ikke set den. Det ved jeg ikke. Okay. Så. Bettina. Hun hedder Bettina. Ej, hun hedder Megan. Nå. Det vil bare lægge, hvad vil du? Okay, han tager leverpostej. Det er en af de få gyserfilm, jeg har set. Har du set? Har du det? Står der ikke dit bacon leverpostej? Jo, det er der. Ej, pisse god. Synes den var uhyggelig? Ej, Knud, det er klamt. 3 år første gang, jeg Hvordan skal jeg overhovedet smøre det ud? Jeg har ingen idé. det vejer min far. Ad, Knud. Du burde tage mig kram. Min far, han er sådan en Det er ikke meget bedre. Nej, præcis. Og det bliver bare endnu mere klamret. dum sted. Der er ikke snart flere vigtige ting på. Sådan rulle det der. Sådan der. Ja, sådan der. Virkelig også bare nogle steder, hvor der er virkelig meget. Ja, okay. Har du flere? Spørgsmål 5. På coveret af DVD'en Evil Dead, der er der en forfatter, der skriver, det er den skræmmende film nogensinde. Hvad hedder den forfatter? Stephen Kings. Storm har lige lavet et plot twist, ikke? Så han vælger kraftedeme med makrel nu. I stedet for noget godt. Så ikke gerne. Der er alt for lidt godt på.
Du åbner lige, jeg kan ikke finde noget. Det er madbillede til Lene. Sådan der. Lækkert. Okay, skal jeg bare putte det på hurtigt? Ja, nej, jeg vil gerne. Jeg gør det. Okay. Ikke meget, du. Jo. Ja, okay. Lækkert. Ad. Ej, jeg kommer til at sidde udenfor i aften på et tidspunkt, tror jeg. Lækkert. Og være udenfor, det elsker jeg meget. Lækkert. Det er bare sådan en sidestrap af. Okay, det er nok sådan. Ja, det er også meget hyggeligt. Hvad mener du? Nå, nu skal den bare bage. Nu putter vi den i ovnen, og så vender vi tilbage, når den er færdig. Må du ikke gå udenfor? Okay, Vi vi skal smage den nu. ad, ikke en telefon. Nej, den er alt. Kom der. Skal jeg ved? Nej, vi skal ikke have adressen. Nej. Okay, nej, står Den er varm. Okay, er du klar? Jeg tager et fis til, jeg tager her, hvor der er fis der. 3, 2, 1. Det er copyright, det er sikkert. Jeg kunne ikke få det ind i mig. Et par stærke aktioner, som sagt, og det her er 2-1 mål spil. Gå ud på toilettet og spil du i stedet for. Ja, der er vand. Det kan lade sig gøre. Jeg havde et glas. Jeg har ikke noget, nu skal jeg nytte det. Der er vi tilbage. Vi er lige... Nej, ikke. Skal der spise pizzaen op? Det er jeres idé. Ja, nej, ja. Lidt mere. Ad? Ja. Så meget på det samme stykke. Det var faktisk ikke lige slemt, jeg fik gjort. Der er kæmpe liv på steg. Det er der. Nå, der var lidt makrel. Det var en god idé med kalfreden. Og jeg har en kæmpe liv på steg. Det har jeg også. Ja, der er sikkert også, hvis vi bliver sulten i aften senere. Hvor er det meget godt. Ej, nej. Nå, det var det nok for i dag. Vi ses i næste video. Kan jeg ikke lide generelt. Ej, der er jo ikke så meget. Vi ses i næste video. Videogutterne.